Etter slutten av andre verdenskrig begynte direkte rester av dens ødeleggelsesmaskineri å komme til syne. I årevis dukket det som hadde vært begravd eller forseglet opp uten forvarsel. Det var ikke ruiner, det var verktøy laget for å drepe. Et av dem var et sovjetisk fly designet for å angripe lavt over bakken. Det var bevæpnet med en kanon montert i nesen. Strukturen var laget for å ramme uten forvarsel, på kort avstand, mot bevegelige mål. Det søkte ikke høyde, bare umiddelbar skade. Det dukket også opp en militær granatkaster lastet med aktive eksplosiver. Den hadde ikke eksplodert. Enhver berøring kunne ha detonert den. Dens funksjon var å forårsake tap på kort rekkevidde og direkte skade. Og i likhet med disse forble mange flere spredt på forskjellige steder. De ble ikke fjernet. De ble ikke dokumentert. De ble bare liggende der de sist ble brukt. Hva var de mest skremmende funnene som fortsatt dukker opp, 10 år etter århundrets største krig? Det hemmelige komplekset, til enhet 730 oppdaget i Pingfang, Kina. I 1945, da den sovjetiske hæren gikk inn i Manchuria, fant de et inngjerdet kompleks i utkanten av Pingfang, en industriell forstad sør for Harbin. Troppene trodde det var en fabrikk. Anlegget dekket 6 kvadratkilometer. Det hadde mer enn 70 bygninger. Det de fant inni var ikke samlebånd eller vanlige kontorer. Det var lukkede rom med ventilasjonssystemer, sterile områder, tomme laboratorier, operasjonsbord og tomme bur. Det var ingen arbeidere. Bare nylig brente vegger, ødelagte arkivskap og spor etter det som hadde vært et stort medisinsk anlegg. I området rundt fant de massegraver med menneskelige levninger. Noen var komplette, andre var blitt kuttet i 2 eller viste tegn på ufullført kirurgi. Registrene var blitt brent. Det var ingen navn, ingen lister, ingen trykte ordrer, bare noen løse dokumenter. Et av dem nevnte enhet 730. Kort tid etter avslørte avhør av japanske fanger at dette stedet hadde vært hovedbasen for et hemmelig biologisk og kjemisk eksperimentprogram fra den keiserlige hær. Ifølge vitnesbyrdene ble bakteriologiske våpen testet der. Det ble også utført operasjoner på mennesker uten bedøvelse. Det som i årevis hadde fungert som et skjult laboratorium, ble avdekket. Området ble sikret. Sivile ble nektet adgang. Sovjetiske teknikere samlet jordprøver, analyserte rester og fotograferte anleggene. Deretter sendte de rapportene til Moskva. Under Khabarovsk-rettssaken, holdt i 1949, innrømmet flere tidligere medlemmer av enhet 731 å ha jobbet i Pingfang. De detaljerte stedets funksjoner. Testing av virus, utvikling av bomber lastet med pest, kolera og tyfus, eksperimenter med kroppsfrysing, viviseksjoner og luftbåren spredning av bakterier. Tilståelsen ble brukt som bevis av domstolen. Det var første gang navnet enhet 730 ble nevnt offentlig i en rettssak. Etter rettssaken holdt sovjeterne stedet under observasjon. Det ble ikke revet. Kun innganger ble murt igjen og hovedområdene ble stengt. Over tid ble komplekset forlatt. Noen konstruksjoner forfalt. Andre ble gjenbrukt til industrielle formål. Det meste ble stående uten vedlikehold. Stedets eksistens var kun kjent av militært personell, lokale myndigheter og noen forskere. Det sto ikke på kart. Det hadde ingen skilt. På 1980-tallet, da sovjetiske dokumenter begynte å bli avklassifisert, ble Pingfang igjen omtalt. Noen kinesiske journalister reiste til området. De bekreftet at flere bygninger fortsatt sto. De klarte å komme seg inn i noen strukturer. De filmet bilder av murvegger med gittervinduer, jernforseglede dører, støvdekkede rom og fragmenter av rustne medisinske instrumenter. På 1990-tallet startet japanske og kinesiske forskere et felles prosjekt for å lokalisere fysiske bevis på den biologiske aktiviteten. Det ble organisert utgravninger i kompleksets gårdsplasser. De fant knuste flasker med japanske etiketter, medisinske nåler, forkullede beinrester og metalldeler fra keramiske bomber. Prøvene ble analysert av rettsmedisinske team. Flere hadde spor av smittestoffer. I 1995 ble det utført en dypere inspeksjon. Et underjordisk kjølekammer ble funnet. Inne var det lukkede metallbokser. Noen inneholdt organer i formalin. Andre var tomme.
Det var også operasjonsbrett, råtnende arbeidsklær og delvise byggeplaner. Alt ble katalogisert, forseglet og sendt til laboratorier i Beijing. Den kinesiske regjeringen bekreftet senterets eksistens. De erkjente at det hadde blitt brukt til å utvikle forbudte våpen. Det ble erklært som et historisk område. I år 2000 startet arbeidet med å transformere deler av stedet til et museum. Hovedfasadene ble restaurert. Omkretsen ble ryddet. Gangveier for besøkende ble lagt. Et galleri med dokumentasjonsmateriale ble åpnet. I 2001 ble museet for enhet 730 i Pingfang offisielt innviet. Stedet kom under statlig tilsyn. Det ble åpnet for publikum med kontrollerte guider. Besøkende kan gå gjennom de originale korridorene, se cellene, komme inn i noen operasjonsrom og observere gjenstander funnet under utgravningene. Strukturen ble ikke modifisert. Alt ble bevart slik det ble funnet. Blant gjenstandene som er utstilt er sprøyter, skalpeller, modeller av bakteriologiske bomber, medisinske manualer, flasker med menneskelige organer og beinfragmenter. Det er også fotografier tatt av sovjetiske soldater i 1945. De viser plantegninger av komplekset, kart over tilknyttede enheter og innspilte vitnesbyrd fra overlevende. Museet inneholder også deler av dokumentasjonen som ble gjenvunnet av sovjeterne. Blant disse papirene er laboratorierapporter, pasientlister med numeriske koder og diagrammer for luftbåren spredning av bakterier. Noen ark inkluderer tekniske tegninger av bomber med glassrom for transport av infiserte insekter. I 2010 oppdaget en ny utgraving en grøft med mer enn 100 menneskelige levninger. De ble gravd ut og analysert av kinesiske eksperter. De fleste tilsvarte voksne menn, selv om bein av mindreårige også ble funnet. De viste merker etter kirurgiske snitt, ubehandlede brudd og tegn på forfrysninger. Analysene bekreftet at de ikke var soldater eller helsepersonell. De var testsubjekter. I 2015 validerte et internasjonalt team autentisiteten til museumsstrukturene. De verifiserte at byggematerialene stemte overens med de som ble brukt av den japanske hæren mellom 1936 og 1945. De bekreftet også tilstedeværelsen av rester av miltbrann og kolera i jorden i visse områder av komplekset. I dag er stedet fortsatt aktivt som et minnesenter. Det er forbudt å filme utenfor de markerte områdene. Det er ikke tillatt å ta bilder inne i de medisinske rommene. Hvert besøk ledsages av autorisert personell. Det deles ut brosjyrer med datoer, navn og tilgangsruter til enhet 730 i andre områder av Kina. Museet mottar skolebesøk, utenlandske delegasjoner og menneskerettighetskommisjoner. Det har også vært gjenstand for studier av krigshistorikere og bioetikere. Informasjonen som presenteres er utelukkende basert på bevis funnet på stedet eller offisielle dokumenter innhentet etter den japanske kapitulasjonen. I den ytre perimeteren ble det plassert et monument med navnene på de viktigste identifiserte ofrene. Listen er delvis. Det er ikke et totalt bekreftet antall. Estimater varierer, men de fleste forskere er enige om at mer enn 3000 mennesker døde inne i komplekset. Andre titusenvis ble påvirket av testene utført i åpent terreng. Stedet ble også inkludert på listen over steder beskyttet av den kinesiske regjeringen. Det kan ikke bygges nye konstruksjoner på tomten. Heller ikke kan det etableres nærliggende virksomheter. Hver 13. august holdes en minneseremoni. Det legges ned offergaver ved inngangen. Familier av ofre, overlevende og diplomatiske representanter deltar. I de siste årene har nye generasjoner av forskere foreslått å digitalisere alt materiale funnet i Pingfang. Målet er å skape et tilgjengelig arkiv for universiteter og menneskerettighetsinstitutter. Over 10 000 sider med registre, medisinske journaler, fotografier og diagrammer er allerede skannet. Basen i Pingfang er, til dags dato, det eneste biologiske våpensenteret fra andre verdenskrig som ble funnet komplett med fysiske rester, dokumentasjon og bevart struktur. Det er ikke en rekonstruksjon. Det er ikke en kopi. Det er det virkelige stedet, oppdaget etter tilbaketrekningen av den japanske hæren uten å ha blitt endret i sitt originale design. Mens andre lignende laboratorier ble ødelagt eller forseglet for alltid, ble dette avslørt av funnene på stedet.
Dets verdi ligger ikke bare i dataene det bidro med. Det viser også hvordan et program for biologisk krigføring, støttet av en moderne stat under en global konflikt, fungerte i praksis. I dag snakker ikke Ping Fang, men det trenger det ikke. Alt som ble gjort ble registrert på veggene, i gravene og i dokumentene som overlevde brannen. Naziørnen reddet fra havbunnen i Uruguay. På kysten av Montevideo i Uruguay ble det funnet en bronsebit på 383 kilo. Det var en figur av en ørn med utslåtte vinger som holdt et hakekors. Den hadde ligget under vann siden 1939. Den var en del av pynten som var montert på akterstavnen av det tyske slagskipet Admiral Graf Spee. Det skipet var et av de første som ble senket under andre verdenskrig. Etter å ha ødelagt flere britiske handelsskip ble det fanget opp av den allierte flåten i Sør-Atlanteren. Konfrontasjonen skjedde nær Rio de la Plata. Graf Spee søkte tilflukt i havnen i Montevideo, men fikk ingen støtte. Kapteinen beordret evakuering og senking av skipet for å hindre at det falt i fiendens hender. Siden den gang har restene ligget under vann, noen få kilometer fra kysten. Skulpturen ble reddet av et privat bergingslag 10 år etter senkingen. De gjorde det med spesielle kraner og profesjonelle dykkere. Det var en lang operasjon, fordi stykket var innbakt og dekket av slam. Da de tok den opp, beholdt den fortsatt sine originale former. Den hadde bare slitasje fra tid og vann. Den uruguayanske regjeringen tillot at skulpturen ble vist offentlig. Den ble utstilt i Montevideo i et beskyttet område med overvåking. Publikum strømmet til for å se den. Figuren skapte motstridende reaksjoner. Noen ønsket å se den som en del av sjøfartshistorien. Andre ba om at den skulle fjernes, på grunn av symbolet den bar. Kontroversen vokste da offisielle krav kom. Den tyske regjeringen ba om at stykket ikke skulle brukes til promoteringsformål eller vises utenfor kontekst. Tyskland tillater ikke utstilling av nazisymboler, unntatt i museer eller utdanningsrom. De ønsket ikke at figuren skulle brukes i kampanjer, enkeltstående bilder eller som et interessant objekt uten forklaring. Forespørselen var klar, at den skulle forbli en del av en historisk prosess og ikke som et trofé. På grunn av dette diplomatiske presset besluttet Uruguay å auksjonere den bort. Stykket forble ikke i offentlige hender. Det ble tilbudt private kjøpere med visse betingelser for bruken. Pengene som ble samlet inn gikk til selskapet som hadde gjenopprettet den fra havbunnen. Salgsdetaljene eller navnet på kjøperen ble ikke offentliggjort. Figuren ble tatt ut av sirkulasjon og ble ikke vist igjen. Saken med Graf Spee-ørnen var en av de få der et slikt objekt, med symbolsk vekt og direkte forbindelse med naziregimet, ble hentet intakt fra et skipsvrak. Det meste av tiden forblir slike rester på bunnen som en del av skipet. Men her var utvinningen teknisk, dokumentert og uten innledende juridisk motstand. I dag er senkingsstedet fortsatt markert på sjøkart. Resten av fartøyet er ikke fjernet. Bare noen mindre deler ble reddet i tidligere operasjoner. Graf Spee ligger fortsatt i vannet som det ble funnet, og ørnen som kronet det gikk fra å ha vært under vann i flere tiår til å bli sentrum for diplomatisk debatt, til den forsvant igjen fra offentligheten. Generalløjtnant Yamashitas skjulte skatt på Filippinene. I årvis har mange snakket om en antatt skatt som japanske soldater skal ha etterlatt begravet på Filippinene etter slutten av andre verdenskrig. Det sies at det var guldbarer, juveler og gjenstander stjålet i forskjellige asiatiske land. Alt dette skal være gemt i tunneler, huler eller skjulte passasjer. Historien er knyttet til navnet til general Tomoyuki Yamashita, som ledet de japanske styrkene på det stedet. Ifølge noen beretninger brugte den japanske hæren, mens den trakk seg tilbake, fanger og tvangsarbeidere til å grave underjordiske gjemmesteder. Der oppbevarte de lastene. Da de var ferdige, stengte de alt med dynamitt og fanget de som hadde grav slik at de ikke kunne fortelle det. I lang tid fant ingen klare bevis på at dette var sant. Likevel var det folk som dedikerte seg til å lete etter skatten. Noen sa de hadde håndlaget kart, andre hevdet de hadde informasjon gitt av soldater. På 1970-tallet hevdet en filippiner ved navn Rogelio Roxas å ha funnet en av disse hulene.
Han sagde, at han havde fundet en Buddha-statue laget af massivt guld og flere kister med guldbarrer. Ifølge hans version blev alt stjålet af militæret kort tid efter. Roxas tog sagen til retten og prøvede i årevis at bevise, at han var den første, som fandt guldet. Han døde før alt blev løst, men hans historie var den, som skabte mest opmærksomhed om dette emne. Nogle vidner, som kendte ham, sagde, at han faktisk havde fundet noget. Andre mente, at han havde fundet det op for at blive berømt. Det findes teorier, som hævder, at skatten blev brugt af visse grupper til at finansiere hemmelige operationer under den kalde krigen. Det har også blivet sagt, at deler af dette guldet blev genvundet af specialagenter og flyttet til private kontorer. Ingenting af dette kunne bevises med officielle dokumenter. På Filippinerne er det områder, hvor det fortsat udføres udgravninger i håb om at finde noget. Nogle gange dukker det op rester af kasser, gamle værktøj eller forladte tunneler. Men hidtil er det ikke fundet noget afgørende bevis på, at dette guldet eksisterer. Den japanske regeringen har aldrig erkendt, at en slik skat er blivet flyttet. Det findes heller ingen arkiver, som detaljerer en officiel plan for at gemme rigdom på Filippinerne. Historikere tror, at det kan have været tyverier af enkelte soldater, men ikke i stor skala. Ligevel lever legenden videre. De, som tror på historien om Yamashitas skat, hævder, at det fortsat er mange uudforskede huler, specielt i fjeldrige og afsidesliggende områder. Nogen hævder til og med, at det er fælder eller eksplosiver pladseret for at hindre, at nogen finder det. Med tiden blev myten en del af den lokale folkloren. Det britiske skibet sænkede med tonnevis af sølv i Atlanterhavet. I februar 1940 blev et britisk handelsskib kaldt SS Gayasopa angrebet af en tysk ubåd, mens det krydsede Atlanterhavet. Skibet var lastet med ædle metaller og blev sænket til over 4.000 meters dybde nær kysten af Irland. Ombord var det næsten 220 ton sølv. Stedet for forliset var ukendt i flere 10 år. Skibet havde sejlet fra India med kurs mod Storbritannien, men måtte afvige til Irland på grund af drivstofmangel. Det rejste alene, uden beskyttelse, fordi det havde skilt se fra den oprindelige konvojen. Dette gjorde det til et let mål for de tyske ubådene, som lå på lur i området. Angrebet var raskt. En torpedo traf skroget, og skibet sank i løbet af minutter. Bare en af de 85 besætningsmedlemmerne overlevede. Han blev fundet på en flåte dage senere med brandskader og dehydrering. De andre døde på søen. Sølvlasten var bestemt for den britiske statskassen. Det var en del af en aftalt betaling med andre land for at finansiere krigsindsatsen. I mange år var skibets placering et mysterium. Det var kendt fra arkiverne, at det fragtede sølv ombord, men den nøjagtige position var ukendt. Havbunden i den delen af Atlanterhavet er vældig dyb, noget som gjorde enhver leting vanskelig. Desuden havde tidens gang visket ud mange nyttige referencer. I 2011 startede det amerikanske selskabet Odyssey Marine Exploration en ekspedition for at lokalisere SS Gayasopa. De brugte avanceret teknologi og undervandskart for at spore op området. Efter flere forsøg klarede de at finde vraket af skibet. Det var delt i 2, men i generelt god stand. Billederne viste deler af skroget, rester af lasten og personlige ejendeler til besætningsmedlemmerne. Fundet blev anset som en teknisk succes. Teamet klarede at hente op mere end 100 ton sølvbarer. Det var en af de største udvindinger af ædle metaller fra havbunden i historien. Hele processen blev dokumenteret og overvåget af britiske myndigheder. Lasten blev transporteret i specielle skib til Storbritannien. Aftalen mellem selskabet og den britiske regeringen fastsatte, at Odyssey ville modtage en procentandel af den genvundne værdien. Resten ville blive returneret til staten. Barrere blev smeltet om og lagret. Deler af dem blev brugt til at dække historiske gæld. Sagen med SS Gayasopa skabte debatter om ejerskabet til sunkne genstander. Nogle grupper mente, at lasten burde forblive som et mindesmærke. Andre sagde, det var legitimt at genvinde den, hvis det fandtes teknologi for at gøre det. I dette tilfælde gav den britiske regering en tilladelse, fordi skibet var deres, og værdien af indholdet var vældig høj. Det blev også diskuteret, om man skulle forsøge at hente op menneskelige levninger eller bare metallasten.
Eftersom forliset skete på dybt vand og i et farligt miljø, blev det ikke gått ind i skibet utover de synlige områdene. Det blev taget forholdsregler for ikke at flytte sensitive deler. Redningen af SS Gayasoba viste, at selv efter mere end 70 år er det muligt at finde og genvinde værdifulde laster fra 2. verdenskrig. Fremskridtet inden undervandsteknologi gjorde det muligt at få tilgang til steder, som tidligere blev anset som umulige. I dag ligger resterne af skibet fortsat på havbunden, markeret med koordinater og beskyttet af internationale aftaler. Stedet regnes som en krigsgrav. Tilgang er ikke tilladt uden autorisation. Det, som blev genvundet, var bare det synlige og tilladte ifølge protokollene. SS Gayasoba gik fra at være en tabt historie i arkiver til en faktisk sak om historisk genopretning. Fundet viste, hvor mye som fortsat ligger på havbunden, og hvordan krigen efterlod spor selv, der de ikke er synlige. Det hemmelige rummet med SS-symboler på Wewelsburg Slot. I centrum af Tyskland, nær byen Büren, ligger et steinslot kaldt Wewelsburg. Det er trekantformet og ligger på en ås. Under naziregimet valgte Heinrich Himmler det som symbolsk hovedkvarter for SS. De ombygde det for at gøre det til et sted med en speciel betydning. De ønskede, at det skulle være et center for oplæring, ceremoni og studier. I den nedre delen af slottet blev det bygget et cirkulært rum laget af mørke blokker. Det havde et hvælv på toppen, en plade i midten og 12 nicher på siderne. Nogen tror, at disse rummene var for de vigtigste medlemmer af gruppen. På gulvet er det et stort steinsymbol, som minder om en svart sol med 12 stråler. Dette designet vises ikke på andre officielle naziststeder. Det antages, at det blev skabt kun for dette stedet. Arbejdet på slottet blev ledet af SS. De brugte fanger fra den nærliggende koncentrationslejren til de tunge opgaverne. Mange af dem døde under byggingen. Projektet inkluderede tunneler, hemmelige passager og andre underjordiske rum. Ikke alt blev færdigt. Deler blev stående ubrugt på grund af mangel på tid og ressourcer. Efter krigen overtog de allierede stedet. De gennemgik arkiverne, strukturerne og det, som var igen i rummene. I årevis var slottet stængt. Senere blev det åbnet for publikum som museum. Flere deler blev restaureret, inkluderet underjordiske rum. Symbolet på gulvet skabte mange teorier. Nogen sagde, det havde en magisk eller esoterisk betydning. Andre så det som en måde at vise magt og orden på. Det findes ingen dokumenter, som forklarer den eksakte funktionen. Det er bare kendt, at Himmler besøgte stedet ofte og anså det som specielt. Besøgende, som går ind i dette rummet, lægger mærke til stilheden, de kalder steinene og den symmetriske formen på rummet. Det er ingen vinduer eller ornamenter. Alt er laget for at give et indtryk af tyngde og kontrol. Lyset kommer ind gennem en lille åbning øverst. På visse tider af døgnet lyser strålen op midten af rummet. Wewelsburg Slot var et af de få stederne nazisterne designede ud fra et symbolsk synspunkt. Det var hverken en militærbase eller et kontor. Det var et sted designet for at repræsentere en idé. Det underjordiske rummet med sine figurer og former er det, som tiltrækker sig mest opmærksomhed fra de, som besøger det. I dag er stedet bevaret som en påmindelse om, hvad som blev forsøgt gjort der. Ingen form for hyldest eller samling af ekstremistgrupper er tilladt. Det er kontroller og klare regler for at undgå misforståelser. Det, som engang var et privat kultsted, er nu en del af historien, som kan ses og studeres uden at skjule, hvad det betyder. Den aktive granatkasteren, som lå begravet i Nordirland i 70 år. På en mark i grevskabet Down, øst i Nordirland, gik en lokal mand ud med metaldetektoren sin. Han hed John Ross McNatty. Han havde erfaring med arkeologiske søg og vidste, hvordan han skulle handle, hvis han fandt farlige rester. Det han ikke forventede var at finde en intakt genstand fra 2. verdenskrig. Mens han scannede terrænet, gav apparatet et stærkt signal. Han begyndte at grave og fandt en langstrakt, rusten metalstruktur, gravet ned like under overfladen. Det var en granatkaster. Genstanden viste tegn til slitage, men beholdt formen sin. Da han undersøgte den nærmere, indså han, at den fortsat indeholdt eksplosiver. Det var TNT. Den havde ikke detoneret. Ross McNatty lod enheden ligge, som den var, og ringte myndighederne.
Han vidste, at det overflytte den kunne forårsage en eksplosion. Politiet ankom kort tid efter og spærrede af området. De informerede om, at projektilet havde været aktivt i over 70 år. Det var lavet med 1 kilo eksplosivt materiale. Selvom tiden havde påvirket det, var det fortsat farligt. Teknikerne fra bombegruppen undersøgte granatkasteren med kameraer, detektorer og tryksensorer. De bekræftede, at det ikke var intern stabilitet. De bestemte sig for at ødelægge den på stedet. Klokken 10 om morgenen dagen efter detonerede de ladningen på en kontrolleret måde. Eksplosionen blev hørt i hele landsbyen. Naboerne kom ud af husene sine. Nogen troede, det var en militærtest. Andre troede, at en gammel genstand havde eksploderet ved et uheld. Politiet forklarede, at det drejede sig om et projektil fra 2. verdenskrig, glemt i flere 10 år, som fortsat var i stand til at eksplodere. Nyheden skabte bekymring. Ifølge arkiverne var det flere allierede troppetræningsøvelser i denne region på 1940-tallet. Felt i Nordirland blev brugt til eksplosiv træning, manøvrer og simuleringer før D-dagen. Mange af disse øvelser blev udført uden at efterlade præcise registre. Nogle projektiler detonerede ikke og blev begravet uden opfølging. Denne granatkasteren var en af dem, som ikke eksploderede dengang. Tilsyneladende havde den blidt dækket af jord og tid. Hvis nogen havde truffet den med maskiner, kunne den have detoneret. Fundet genåbnede debatten om, hvor mange krigsrester, som fortsat ligger gemt i landlige områder i Storbritannien. Ross Maunade blev anerkendt for sin handling. Han prøvede ikke at flytte objektet eller demontere det. Han gjorde det rigtige. Hans tidligere militære kundskab hjalp ham til at følge protokollen. Det var ikke første gang, han fandt gamle rester, men det var den farligste. Myndighederne takkede ham for at have afværget en tragedie. Efter hændelsen blev flere tomter i området indspiset. Mere moderne detektionsudstyr blev brugt for at lede efter lignende signaler. Det blev ikke fundet flere aktive eksplosiver, men rester af metal, gamle værktøj og ufarlige deler blev genvundet. Nogle ejere bag om undersøgelser på sine marker for at undgå overraskelser. Projektilet fra Down var et andet eksempel på, hvordan spor af krigen forsætter at dukke op. Det var ikke på et museum eller på en slagmark. Bare på en vanlig tomt, meter fra beboet hus. Det lå mere end et halvt århundrede under jorden, usat, og det var på nippet til at eksplodere. Slagskibet Musashi fundet på havbunden af en teknologimilliardær. Under 2. verdenskrig bygde Japan 2 gigantiske slagskib kaldt Yamato og Musashi. De var de største krigsskibene i sin tid. De havde enorme kanoner, svært tyk pansring og kapacitet til at fragte tusindvis af mennesker. Musashi blev færdigstillet i 1940 og deltog i flere operationer, før det blev sænket. Den 24. oktober 1944 i slaget ved Leitebugten blev Musashi angrebet af amerikanske fly. Det modtog dusindvis af bombe- og torpedotræf. Skibet modstod i timevis, men til slut krængede det og sank. Mere end 1000 besætningsmedlemmer døde. De som overlevede blev reddet af andre japanske skib. I lang tid var det nøjagtige stedet for forliset ikke kendt med sikkerhed. I 2015 konggjorde den amerikanske forretningsmanden Paul Allen, medgrundlægger af Microsoft, at teamet hans havde fundet restene af Musashi. De brugte et moderne skib med undervands søgeudstyr. Efter flere dage med søg i Sibuyanhavet, uden for Filippinerne, opdagede de en metalstruktur på bunden. Da de sendte ned en robot med kamera, bekræftede de, at det var Musashi. Billederne viste deler af skroget, ødelagte kanoner og deler af kommandobroen. Alt lå på mere end 1000 meters dybde. Selvom skibet var svært skadet, var flere deler godt bevaret. Eksperterne kunne identificere det takket være tekniske detaljer og synlige mærker. Paul Allen delte billederne på internet og sagde, at det var en ære at have lokaliseret skibet. Han viste også respekt for de, som døde på det. Ingen genstander blev hentet fra stedet. Stedet blev ansat som en krigsgrav og blev holdt urørt. Fundet af Musashi var vigtigt af flere grunde. Først fordi det løste et maritimt mysterium. For det andre fordi det brugte avanceret civil teknologi til en opgave, som tidligere bare blev udført af myndigheder. Og for det tredje fordi det bidrog til at minde om en vigtig episode af krigen i Stillehavet. Skibet blev bygget med stor indsats af det kejserlige Japan.
Det var ment for flåtekamper, men krigen ændrede se- og hangarskib fik en mere fremtrædende rolle. Da Musashi blev sendt til Leyte, havde det ikke længere den samme strategiske værdi. Ligevel blev det sendt til fronten som et symbol på styrke. Angrebet fra de amerikanske flyene var konstant og godt koordineret. Musashi tålte mye skade før det sank. Det faktum, at det sank så langt fra kysten, komplicerede lokaliseringen i flere 10 år. Området var vældig dybt og havde få referencer. Opdagelsen bidrog også til at give kontekst til andre slag i regionen. Den hjalp historikere med at studere den japanske konvojens rute og militære beslutninger på den tiden bedre. Bildene fra havbunden gjorde det muligt at se, hvordan strukturen så dette bombetræffende. I dag ligger resterne af Musashi fortsat på havbunden. De er beskyttet af internationale lover. Kommersiell udforskning eller turisme i nærheden af stedet er ikke tilladt. Det er et sted præget af krigen og stilheden til de, som aldrig kom tilbage. De nedgravede Spitfire-flyene i Burma efter krigens slut. Spitfire var et britisk jagerfly mye brugt i 2. verdenskrig. Med sin form, hastighed og manøvrerbarhed blev det et symbol på britisk luftmodstand. Imidlertid er det få, som ved, at flere af disse flyene blev begravet efter konflikten langt under Storbritannien. Ved krigens slut blev det besluttet at gemme en gruppe af disse flyene i Burma, i dag kaldt Myanmar. De britiske myndigheder bestemte, at det var bedre at demontere dem og begrave dem, i stedet for at tage dem med tilbage hjem eller lade dem være i hænderne på den nye lokale regeringen. Årsagen var at undgå, at de havnede i uønskede hænder midt i den politiske usikkerheden, som fulgte efter krigen. Ifølge rapportene blev delene af Spitfire-flyene lagret separat i store trækasser. Disse kasserne blev begravet i markede områder nær gamle militære flypladser. Historien cirkulerede i flere 10 år som en legende blandt veteraner og luftfartseksperter. I 2012 ledede en britisk bonde- og luftfartsentusiast ved navn David Condell et forsøg på at grave op flyene. Med hjælp af private sponsorer og tilladelse fra den burmesiske regeringen begyndte søget i nærheden af Rangoon Lufthavn. Forventningerne var høje. Nogen sagde, at det var op til 20 enheder under jorden. Det blev brugt detektionsudstyr og terrænanalyse. Men resultaterne var ikke klare. Selvom det blev gjort udgravninger i flere områder, blev det ikke fundet synlige rester af flyene. Mærkene i terrænet stemte ikke helt overens med de historiske planene. Det blev fundet tegn på ændringer i jorden, men uden at bekræfte, hvad de nøjagtigt var. Manglen på solide bevis satte projektet på pause. Ligevel tror mange, at Spitfire-flyene fortsat er der, men på et andet sted eller dybere. Nogen skylder på fejl i de gamle dokumenterne. Andre tror, at flyene blev flyttet uden at efterlade spor. Under undersøgelserne kom vidnesbyrd fra soldater, som hævdede at have deltaget i begravelsen frem i lyset. Det dukkede også op rapporter fra den britiske hæren med ordre knyttet til transport og skjuling af militært materiel. Dette gav lidt tyngde til versionen om, at Spitfire-flyene faktisk blev begravet. Til dags dato er det ingen fysiske bevis, som bekræfter eksistensen af disse flyene under jorden. Men det er heller ingen bevis, som modbeviser det. Historien holdes i live blandt luftfartsentusiaster og de, som ønsker at genvinde historiske krigsrelaterede genstander. Det, som gør denne sagen speciel, er, at hvis de blev fundet, ville Spitfire-flyene sandsynligvis være godt bevaret, da de blev lagret i forsejlede og være bestandige kasser. Nogen tror, at de til og med kunne fly igen efter en fuldstændig restaurering. I mellemtiden fortsætter søget som en blanding af historisk udforskning og personlig eventyr. Det er en af få tilfælde, da det snakkes om fly, som blev begravet med vilje, uden at have blivet skadet i kamp, men skjult efter militær beslutning. Duen som budbringer med en hemmelig melding fanget i en pib i England. I 2012 gjorde en indbygger i landsbyen Bletchingley i Surrey, England, et mærkeligt fund, mens han pudsede op piben i sit gamle hus. Mellem soten og restene af kanalen fandt han skelettet af en due. Det, som fangede hans opmærksomhed, var, at den havde et lille rødt rør fæstet med tråd til den ene foten. Inde i cylineren lå det fortsat et sammenrullet papir med rare tegn. Uden at vide det, havde manden opdaget en uåbnet melding fra 2. verdenskrig.
Under konflikten brugte Storbritannien igen en gammel metode for at sende sensitiv information, brevduer. Mere end 250.000 blev trændt af National Pigeon Service. Disse fuglene krydsede den engelske kanal fra Frankrig, Belgien eller Nederland og bar med C-data om fjendtlige bevægelser, angrebspunkter og tropspositioner. Duen, som blev fundet i Surrey, kom sandsynligvis fra Frankrig og havde Bletchley Park, centrum for den britiske hærens kodeknækking, som destination. Det var der kryptograferne, som var ansvarlige for at tolke fiendens hemmelige meldinger, arbejdet. Denne duen kom imidlertid aldrig frem. Det antages, at den blev desorienteret, faldt ned i piben og blev fanget uden at kunne komme se ud. Meldingen blev liggende der gemt i næsten 70 år. Papiret var delvis skadet, men kunne fortsat læses. Det havde en kombination af bogstaver og tal i korte grupper. Kryptografieksperter fra BBC og GCHQ, den britiske efterretningstjenesten, analyserede indholdet. De bekræftede, at meldingen var sendt af en agent med kodenavnet STVV Stott fra okkuperet Normandie, kort tid efter D-dagen i 1944. Det mest mærkelige er, at koden ikke har kunnet dechiffreres til dags dato. Ikke engang analytikerne i GCHQ klarte at tolke den. Dette indikerer, at meldingen brugte et indgangsnøkkelsystem, en teknik, som bare fungerer, hvis man har den nøjagtige koden til modtageren. Uden den originale nøklen er det næsten umuligt at vide, hvad teksten siger. Opdagelsen var en international nyhed. Det var som at åbne en kapsel for sejlet af krigen. En ægte melding, som aldrig nåede frem. Et fragment af et hemmeligt opdrag frosset i tid. Duene var ikke bare nyttige, de var også modige. Mange døde i tjeneste. Nogen modtog til og med medaljer for at have leveret meldinger under fjendtlig ild. Resten af denne duen og meldingen den bar er nu bevaret i Bletchley Park Museum. De er udstillet som bevis på opfindsomheden, som blev brugt for at møde krigens udfordringer. Indholdet i meldingen er fortsat et mysterium. Ingen ved med sikkerhed, hvad den sagde eller hvor presserende den var. Så længe den forbliver udchiffret, vil den fortsætte at skabe spørgsmål. Var det en advarsel om fjendtlige tropper? En koordinat? En nøkkelordre? Ingen ved. Det eneste, som er sikkert, er, at en liten due fløj med vigtig information og blev fanget i en pibe, og efterlot se en af de mest unikke uløste hemmelighederne fra 2. verdenskrig. Nazisternes skjulested fundet i en skole i Hagen efter 10 år. I april 2020, mens det blev udført renoveringer på loftet i en gammel skole i byen Hagen, Tyskland, fandt en gruppe arbejdere noget, de ikke forventede. Da de demonterede deler af taket, fandt de et skjult rum inde i en af væggene. I dette rummet lå flere genstande nøje indpakket. De var hverken løse eller skadet af tidens tand. Alt så ud til at have blivet placeret der med vilje. Inde i skjulestedet var det flag med hakekors, armbånd, portrætter af Hitler, dokumenter fra Hitlerjugend og propagandabøger fra naziregimet. Nogen var så godt bevaret, at farverne fortsat glødede, som om de netop var blidt placeret der. Det mest slående var ikke bare, hvad som var der, men hvordan alt var organiseret. Genstandene var ordnet systematisk, noget som tydede på, at det ikke var et improviseret skjulested. Sandsynligvis ønskede nogen at bevare dette materiale, da regimets nederlag var åbenbart. Skolen var fundet blegjort, havde under krigen blivet brugt som lokalt hovedkvarter for Hitlerjugend. Det var et mødested for unge mennesker, som blev indoktrineret af partiet. Lokale myndigheder antog, at et medlem af personalet, eller til og med en officer, kan have gemt disse genstandene, da de vidste, at regimets slut var nær. Efterfundet blev genstandene overlever til Hagens bymuseum. Der begyndte specialisterne at analysere og bevare dem. Selvom indholdet ikke var unikt, var fundstedet og forholdene det var under. Det er uvanligt at finde slike materialer inde i en offentlig bygning, skjult og uændret. Tyske historikere fremhævede, at denne sagen gav et direkte indblik i, hvordan regimets indoktrinering fungerede. Artiklerne var ikke bare symbolske genstander, men virkelige værktøj brugt til at forme unge mennesker i nazistisk ideologi. Uniformer, tekster og manualer, som bidrog til at forstå, hvordan systemet fungerede. Skjulestedet i Hagen blev inkluderet i en midlertidig udstilling, som flyttede rundt på flere tyske museer.
Den fokuserede på at vise, hvordan partiet infiltrerede alle niveauer af samfundet. Skolen, som skulle være et vanligt uddannelsessted, blev brugt til politiske formål. Denne opdagelsen genoplivede også debatten om, hvad man skal gøre med nazipropagandagenstander. I Tyskland er privat besiddelse af disse materialerne strengt reguleret, men museer har tilladelse til at bevare dem for pædagogiske formål. Målet er ikke at vise dem som kuriositeter, men at forklare, hvad de repræsenterede i sin tid. Fundene mindede om, at fortidens spor nogle gange er nærmere, end man tror. Det er ikke behov for tunneller eller gamle kart. Nogle gange er en hammer, som slår mod en gammel væg, nok til at afdække rester af en historie, som mange troede var begravet. Ejretegnene, steinbudskabet, som piloter så fra luften. Under 2. verdenskrig, mens store dele af Europa blev hærget af bombinger og slag, valgte Irland en anden vej. De erklærte sig neutrale. De ønskede ikke at alliere sig hverken med de allierede eller aksemagtene. Men denne holdning skabte tvivl, pres og et presserende behov for at vise, selv fra himlen, at de ikke deltog i konflikten. For at gøre dette budskabet klart, beordrede den irske regeringen byggingen af over 85 enorme skilt langs kystlinjerne. Det var udlogget af hvide steiner og kalk, som ganske enkelt sagde Eire, som er navnet på Irland på galisk. Bogstaverne var mellem 10 og 12 meter lange og var ment at blive set fra luften af piloter, som fløj over landet. De var ikke symboler eller advarsler. De var enkle, men svært synlige meldinger. Her kæmpes det ikke. Selvom disse skiltene i teorien skulle beskytte landets neutralitet, fungerede de også som orienteringspunkter for allierede piloter. De hjalp til med at lokalisere kysten, korrigere kursen og undgå at komme ind i fjendtlige områder ved en fejl. Nogle historikere siger, at Irland, selvom det officielt blev ansat som neutralt, i hemmelighed samarbejdede med de allierede. De delte hverdata, tolererede rekognosceringsflyvninger og tillod til og med passage for visse britiske agenter. Ejretegnene blev en del af denne komplicerede balancen. På den ene side viste de, at Irland ikke ønskede problemer. På den andre side var de til praktisk hjælp for de allierede. Det var som at sige, vi er ikke med nogen, men lad andre bruge terrænet på en kontrolleret måde. Over tid blev mange af disse mærkene visket ud. Vegetationen dækkede dem, vinden erodede kalken, og nogen blev direkte fjernet, men andre holdt stand. År senere, i det 21. århundrede, begyndte nogle mennesker at genopdage dem. De brugte flyfoto, satellitbilleder og fototure langs klippene. Dermed dukkede flere op igen, intakte eller delvis ødelagte, men fortsat læsbare. Et af de mest kendte ligger i grevskabet Wicklow. Det ligger på en grøn åside, som vender mod havet og kan ses fra luften og fra nærliggende stier. Når solen træffer fra rigtig vinkel, skinner de hvide bogstaverne stærkt. Det er ingen forklarende skilt. Det er bare der, stille som om budskabet fortsat havde mening. Disse skiltene var hverken våben eller skjulesteder, men de fortæller mye om, hvordan et lille land forsøgte at overleve uden at kæmpe. Midt i kaoset valgte Irland at hævde sig med steiner, ikke med kugler. De ønskede ikke at blive invaderet eller ignoreret. Bare at gøre det klart, hvor deres land begyndte. I dag er disse bogstaverne en del af et minde, som ikke altid bliver fortalt. De viser en anden måde at deltage i krigen på, ved at sige ikke her, på en så stor måde, at flyene ikke kunne overse det. Kirkegården for ubåter i Atlanterhavet. Under 2. verdenskrig var Atlanterhavet en stille slagmark, hvor tyske ubåter, kendt som ubåter, patruljerte under vand for at kutte forsyningerne mellem Nordamerika og Europa. Denne konstante kampen blev kaldt slaget om Atlanterhavet. Den varede næsten hele krigen og efterlod tusindvis af døde. Ubåtene angreb uden varsel, sænkede skib og forsvandt, før nogen kunne forsvare sig. Men fra 1940 avancerede detektionsteknologien. Radar, sonar og dybvandsbomber ændrede situationen. Hundredvis af ubåter blev sænket af de allierede. Mange gik tabt på forskellige steder i havet, fra den irske kysten til Karibien. Havbunden blev en stor stålkirkegård. I flere 10 år forblev disse sunkne ubåtene uopdaget. Nogle steder var hemmelige, andre blev ret og slet glemt. Men de sidste årene, med bedre kart, undervandsrobotter
og nye historiske undersøgelser begyndte flere af disse rustne skråne å blive fundet. Et af de mest kendte fundene var U-576, lokaliseret i 2014 uden for kysten af North Carolina. Den lå på over 200 meters dyb. Den havde blivet sænket i juli 1942 under en kamp mod en allieret konvoj. Det var overraskende at se, at skroget fortsat var næsten intakt. Det virkede frosset i tid, som om det netop havde sunket. Et andet bemærkelsesværdigt tilfælde var U-166, fundet nær Mississippi-deltaet. Den havde blivet sænket af et amerikansk skib kort tid efter at have angrebet et lasteskib. Da resterne blev lokaliseret, lå begge skibene ved siden af hverandre, som om de havde blivet fanget i sit sidste opgør. Mange af disse ubådene indeholder fortsat kroppene til besætningen, derfor regnes de som krigsgraver. Myndighederne bestemmer vanligvis at ikke røre dem. De lader bare videnskabelige team studere dem udenfra. Det er forbudt at fjerne deler eller udforske indvendigt uden tilladelse. I tillæg til kroppene har nogle skrog bevaret personlige genstander, instrumenter, kart og til og med hermetik. Alt er fortsat forseglet af trykket og kulden på havbunden. Disse kapslerne fra fortiden gør det muligt at bedre forstå, hvordan livet var i en ubåd. Det var lukkede, fugtige, mørke rum. Sømænd levede hele uger under vand, i stilhed og ventede på ordre. Takket være de nylige fundene kan historikere bedre studere søslag. Man kan også hylde de, som døde i disse opdragene. De var ikke bare soldater. De var mennesker fanget i en verden af stål og vand. Hver sænket ubåd har en historie. Nogen gik tabt efter direkte angreb. Andre blev jagtet, mens de returnerede til basen. Nogen forsvandt ret og slet sporløst. I dag, med nye teknologier, kommer disse historierne frem en efter en. Atlanterhavet rummer tusindvis af hemmeligheder. Under overflaten, i mørket, hviler restene af en krig, som ikke altid blev udkæmpet med støj, men som var like dødelig. Ubådene var et symbol på terroren til søs. Nå, forvandlet til tavse vrak, fortæller de sin del af historien uden ord. Mengeles kælder, hvad som genstod af hans eksperimenter i Auschwitz. I 1944 lossede vognene, som ankom Auschwitz-lejren, hele grupper på få minutter. Straks de steg af, passede fangene foran en leje, som rest bestemte, hvem som kunne bruges til tvangsarbejde og hvem som blev fjernet uden videre. Blandt de, som stod igen, begyndte specifikke tilfælde at blive valgt ud. Hvis nogen var tvilling, havde en deformitet eller var vældig lav, blev de taget ud af gruppen. Dette var de, som interesserede Josef Mengele, en af lejrens lejer. Han nærmede sig, stillede enkle spørgsmål, bag om data, undersøgte barna, spurgte om de havde søsken. Hvis han så noget, han kunne bruge, sendte han dem til et andet område. Tvillingene blev målt, vejet, blodprøver blev taget, de blev sammenlignet med hverandre. De fik forskellige injektioner, nogen for at se reaktioner, andre uden forklaring. Nogle gange påførte de væske i øjnene for at ændre farven. Hvis en af de to døde, blev den andre henrettet for at kunne åbne den og notere forskellene. Det var barn, som genomgik flere operationer uden bedøvelse. Alt blev registreret på ark, som blev lagret i mapper. Når de var færdige, blev restene sendt til andre sektioner for videre analyser. Det var ingen intention om at helbrede, bare observation og notater. De, som hjalp til, var også fanger. Nogen kom fra tidligere helsearbejde, andre fulgte bare ordre. De måtte notere, flytte barna eller rydde op etterpå. De var under konstant trussel. Hvis en svigtede, blev den erstattet uden varsel. Sammenlignet med andre deler af lejren fik barna, som blev valgt ud til disse testene, mere mat og sov under tak, men bare så længe de var nyttige. Når de ikke længere var det, blev de fjernet fra blokken. Efter frigjøringen blev det fundet mapper, notatbøger, glas med rester, tegninger med notater og billeder af processen. Det var notatbøger med datoer, navn og gentatte mærker, som krydsede mellem forskellige tilfælde. Mere end 1000 barn gennemgik dette programmet. Bare nogen forklarede at komme se ud i live. Mange troede, de blev helbredet for noget. Josef Mengele rømte lige efter krigens slut. Han klarede at komme se til Sydamerika og blev aldrig fanget.
År senere blev det fundet menneskelige levninger i Brasil, som stemte overens med ham, men det blev ingen retssag. Navnet hans blev knyttet til disse forsøgene på grund af materialet, som blev fundet i den kælderen. Før sovjetterne ankom, prøvede nogen lejrofficerer at brænde eller gemme det de kunne, men instrumenter, ark og glas, som bekræftede alt de havde gjort, blev liggende igen. De nazistiske fæstningsværkene, som blev igen på Kanaløjene. I 1940 tog tyske tropper kontrol over Kanaløjene, en gruppe britiske territorier, som ligger ret uden for den franske kysten. Det var den eneste delen af Storbritannien, som faldt i naziregimets hænder under hele krigen. Kort tid efter okkupationen begyndte de at forvandle dem til et militært område. Guernsey, Jersey og Alderney blev fyldt med defensive arbejder. De bygde betonbunker, vagttårn, skydestillinger med tungt artilleri, underjordiske tunneler, depoter og nedgravede tilflugtsrum. Alt dette udgjorde en del af Atlanterhavsvolden, en forsvarslinje, som havde som mål at stoppe ethvert angreb fra søen. For at bygge disse strukturerne brugte de fanger og tvangsarbejdere. De jobbede med grundlæggende værktøj uden beskyttelse i lange og harde skift. Behandlingen var voldelig. På Alderney bygde de til og med arbejdslejre. Bunkersene var lavet af svært tyk beton, ofte skjult blandt steiner eller under jorden. Nogen havde ventilationssystemer, kommandocentraler, rum for ammunitionslagring og korridorer, som forbandt dem med andre forsvarsværk. Fra disse punktene blev strandene, åsene og nøkkelvejene kontrolleret. Et af hvert, som krigen udviklede sig, fortsatte øjne å fyldes med nye strukturer. Jo mere Tyskland blev svækket, jo flere bunkere lagde de til. Men efter at Frankrige blev frigjort, blev øjne isoleret. Det var ingen store slag der. Kapitulationen kom i maj 1945. Da krigen var over, blev mange af disse bunkrene ikke længere brugt. Nogle blev tildækket eller brugt som lejre. Andre blev stående som de var, og i dag kan man fortsat besøge dem. I visse områder kan man fortsat se de originale strukturerne. Kanaløjene viser godt, hvordan regimet forberedte sig på en fjendtlig landgang, som aldrig kom. Forsvarsværkene viser omfanget af den militære indsatsen, selv om de aldrig blev brugt i faktisk kamp. Nu er flere af disse konstruktionerne fortsat integreret i landskabet. Nogle er fortsat skjult under jorden. Flere er blidt repareret og fungerer som mindesteder eller museer. Selv om det ikke blev affyret store våben på disse øjne, viser strukturerne, som blev igen der en anden side af krigen. Den konstante frygten for en invasion, som aldrig skete. Det sovjetiske flyet begrav i en sump i Polen. I et landligt område i det centrale Polen gik nogle naboer nær et myrområde, da de så noget metallisk stikke op af jorden. Det var flykroppen. Mudderet havde dækket næsten alt, men formen var fortsat synlig. Inde lå resten af 2 personer, som satt i sæterne sine. De havde fuld uniform. De havde dødd i crashen. Flyet var et sovjetisk jagtjægerfly, en angrebsmodel for lav højde. Det blev brugt til operationer nær bakken, hvor sigten var dårligere. Det var uvanligt at finde en hel etter så mange år. Derfor vagte opdagelsen umiddelbar opmærksomhed. Flyet havde ikke delt C. Det var bare skadet af støttet og tidens tand. Lokale myndigheder ankom stedet. De bekræftede, at flyet var fra 2. verdenskrig. Motoren var fortsat inde. Identifikationsplatene var læsbare. Det var ingen tegn til, at man havde forsøgt at flytte det tidligere. Alt tydede på, at det havde ligget der siden crashen. Ifølge militære arkiver kan flyet have blivet skudt ned tidligt i 1945 under den sovjetiske offensiven for at drive nazisterne ud af den delen af landet. Sovjetiske styrker krydsede Polen og pressede den tyske hæren vestover. I denne periode blev mange fly skudt ned af fjendtlig ild eller på grund af flyfejl. Dette flyet havde ingen synlige kuldemærker. Kanskje var det en teknisk fejl. Kanskje måtte det nødlande og klarte ikke at lande ordentligt. De menneskelige levningerne blev forsigtigt fjernet. Retsmedicinske team pakkede dem og sendte dem til Moskva for identifikation. Det var forventet, at hvis det var levende slægtninger, kunne de hente kroppene. Uniformerne havde militære insignier, men det blev ikke fundet personlige dokumenter. DNA var den eneste måde at finde ud, hvem de var. Flyet blev liggende på stedet en stund.
Deretter blev det demonteret. Nogle deler blev doneret til et museum fra 2. verdenskrig. Resten blev lejret. Det var ikke snak om at restaurere det. De ønskede bare at bevare det, som var muligt. Det var ikke en vanlig model. Derfor blev det anset som værdifuldt for historisk udstilling. Naboerne sagde, at det altid havde været rygter om et nedstyrtet fly i området. Nogle ældre huskede at have hørt en eksplosion de sidste dage af krigen. Man vidste aldrig sikkert, hvad som havde sket. Med dette fundet kom historien, som havde ligget begravet under sumpen, frem i lyset. Det var ikke det eneste tilfælde. Andre steder i landet har man også fundet rester af fly fra samme front. For det meste sovjetiske, selv om det også er rapporter om tyske og allierede fly. Slammet, kulden og isolationen på visse steder bidrog til at bevare rester, som i dag bruges til at rekonstruere detaljer fra konflikten. I dette tilfælde var det mest bemærkelsesværdige tilstanden til skroget og kroppens position. De havde blivet siddende, som om ingenting havde bevæget sig siden crashdagen. Dette gjorde det lettere at forstå, hvordan den flyvningen endte. Uden svart boks, uden vidner, uden rapporter. Bare gjørme, metal og ben, som fortalte, hvad som skete. Den underjordiske fabrikken, som fungerede som grav i Hartskone. I 1944, da allierede bombinger allerede ødelagde flere fabrikker end Tyskland klarede at erstatte, bestemte regimet sig for at flytte våbenproduktionen under jorden. I fjeldområdet Harz tvang de fanger, som var overført fra Buchenwald til at åbne over 20 kilometer med tunneler. De fik olielamper, hakker og blev sat til at bryde sten i timevis, uden pauser eller trykke værktøj. Inde i disse passagerer blev det installeret skinner, store maskiner, generatorer og elektriske netværk. Der producerede de kanondeler, stridsvogndeler og komponenter til Messerschmitt 200 og Sextito jetfly. Luften var næsten umulig at puste. Steinstøvet fik dem til at hoste blod. Nogle vægger gav etter for trykket, og det var ingen raske udganger. Hvis en tunnel kollapsede, kom ingen ud. Lyset svigtede ofte. Det som genstod var støj og skygge. Fangerne spiste bare, hvis de klarede at fuldføre minimumsproduktionen. Hvis de ikke opfyldte kvoten med deler, fik de ingenting. Hver uge blev lig fjernet og erstattet af nye. Alt var udskiftbart. Da amerikanske soldater gik ind i april 1945, så de slåede maskiner, rester af raketter, værktøj på gulvet og tusindvis af lig liggende blandt ufærdige deler. Hærens ingeniørteam klarede at deaktivere eksplosive ladninger, som fortsat var klar til brug. Siden dengang har det fortsat at dukke op rester. Gammel ammunition dukker op efter regnvejr eller utilsigtede udgravninger. Hovedtunnelerne blev forseglet med beton, men inde er det fortsat forgiftet støv, rustne deler og gamle eksplosiver. Ingenting er operativt, men alt er fortsat på plads. Stoppede maskiner, knuste ben og værktøj blandet med ufærdige strukturer. Denne underjordiske fabrikken fungerede som en grav helt til de sidste dage af konflikten. Mange af sporene, som blev vist i denne oversigten, var hverken notet eller lokaliseret i arkiver. De havde ingen mærker, ingen koordinater, ingen vedlagte dokumenter. De fortsatte bare at være, der de havde blivet brugt. Dækket af jord, nedsænket, forsejlet mellem vægger eller begrav under konstruktioner. Ingen lette efter dem igen. Ingen registrerede dem. De dukkede bare op igen, når nogen fandt dem ved en fejl. Hver af dem viste, hvad som var igen i samme tilstand fra den dagen, den blev efterladt. Det var ikke symbolske rester, det var virkelige deler, udmonterede og ufjernede. Nogen var fortsat ladet med eksplosiver. Andre indeholdt menneskelige levninger, de lavede ingen lyd, de stak ikke ud, men de havde ikke bevæget sig. Selv om mere end 85 år har gått, er det fortsat materialer, som ikke er hentet, strukturer, som ikke er undersøgt, og genstander, som ikke er klassificeret. De ligger under jorden i uudforskede områder, uden at have blivet undersøgt eller mærket.